Den kører. Den kører non-stop. Det er i orden, det her. Det er nok lige frem de andre nu. Ej, den er 100 meter ud allerede. Det er helt som om, at de andre er taget med ud. Så er der gået den første 110 meter spol med backing, den er væk. Jeg tog lige en 110 meters pause. Det er så utroligt, det her. Den har taget en 110 meters spol med backing indtil videre. Og den kører stadig. Fedt nok, man. Crazy fedt. Motherfucker. Crazy shit. Hvis den her krog, den holder sig det her, det er altså utroligt. Det er en nymfe, ikke? Ja. Og der skal ikke så meget, man mister lidt kontakten med fisket derude. Det skal stoppe snart, det her. Det skal ikke blive ved. Hvad er det, vi har parret inden på? Ah, der er 260 meter. Åh, oh, den var stor, den der. Så du den? Ja, jeg så den godt. Den var fandme stor. Jeg var løbet tør. Jeg tror kun, jeg har 1.500 meter på mit hjul. Ja. Det er godt, det her. Det er ikke det her smjopperleri. Men det går nok galt. Det sidste to gange, jeg satte krogen ind i ovnen, der er det gået galt. Hun er ved at lære det. Men bare af med lortet. Du er ved at lære det, Hanna. Ikke alt det roderi, bare af med pisset. Den er stor, den der lige bliver herinde, Niels. Det kan jeg godt sige. Ja, den er der voksen, den her. Jamen, den der lige var herinde. Ja, jeg så godt, der var noget 80 eller sådan noget. Ja. Der er nogle store fisk inde nu, det er helt sikkert. Der er en af dem, der er her, altså det er jo ja. Ikke... det der, det er jo ikke en 65-meters fisk, der laver sådan en stunt her. Nej. Så nu begynder han at vise. En træthedstegn.